Ja, det beder jeg for dig, Katarina. Kan Gud, vi beder sådan for, at du må velsigne Katarina i den her nye begyndelse, som hun får med dig. Tak, at hun har mødt dig, her Jesus. Tak, at hun har set lyset hos dig, og hvor vidunderligt du er, Jesus. Vi beder sådan for, at hun må opleve at få rødder i troen hos dig, og få lov at stå fast og kunne bygge sit liv på dig som fundamentet, her Jesus. Så at uanset hvad der må komme af storme, så er hun sikker i dig. Så har hun dig altid, her Jesus. Må hun bare opleve fortsat, hvor vidunderligt du er, og leve et livslangt og evigt liv sammen med dig, her Jesus. Det bliver jeg dit navn. Så Katarina, på din egen bekendelse om tro på vor Herre Jesus Kristus, på vores mesters befaling, det må vi være til Kristus, af Faderens, Søndens og Helligåndens navn. Amen, amen, amen. Halleluja.